oplysningstiden blev rationalisme opfattet på en helt anden måde, end vi kender den i dag. Kirkelig rationalisme dominerede før den videnskabelige rationalisme, som arbejdede med at give mennesker svar på større spørgsmål. Sådan noget som Adam og Eva og Gud som skaberen. Det var et produkt af den kirkelige rationalisme. Den menneskelige fornuft var et hovedpunkt i oplysningstiden. Med fornuften som et slags våben bekæmpede oplysningstiden enhver form for irrationalisme. Det vil altså sige overtro, mystik og mangel på logisk tænkning. I oplysningstiden var der noget, der hed den latterlige ufornuft. Det blev blandt andet beskrevet af filosofen Holberg, der gør grin med, hvordan de middelalderlige filosofer kunne finde på at skrive et 400-siders værk om, hvor mange engle, der kunne sidde på spidsen af en nål. Ifølge Holberg er menneskets natur barokt. Det vil sige, at vores følelser, emotioner, affekter pendulerer mellem ekstreme tilstande. Hvis man skal forklare det på en lidt anden måde, så man kan forstå det, at i det ene øjeblik, der er vi fulde af kærlighed, i det næste øjeblik slås vi til døden. Oplysningstidens filosofi er, at den fornuftige løsning altid findes på middelvejene mellem ekstrem, altså ekstrem A og ekstrem B. Men oplysningsfilosofien er ikke kun teoretisk. Der hører altid en praktisk løsning med. Holberg finder altid en pragmatisk løsning. Et eksempel til at beskrive dette er, at selvom Erasmus Montanus, som hævder, at jorden er rundt, som han også har ret i, så er det Erasmus' bror, bonden Jakob, der sørger for, at maden kan komme på bordet. Derved har Holbergs sympati frem for en teoretisk filosof, der er egoistisk og arrogant og bruger fornuften til at fremme sine egne formål. It's been an honor serving with you all. Autobots, roll out! We roll.